Goddag og velkommen tilbage. Vi står her i min... jeg lige loaded hele verden, af min kæreste, hun kommer og råber og skriger nu midt i optagelsen. Hvad er for noget? Men jeg har sgu lige, stået det her midt i basen et stykke tid. Det må spændende se, hvor mange zombier, der hopper ned i fælden. Jeg håber, at der er kommet noget goodies ned i. Måske vi også lige skulle tage at skifte det ud af cobblestone. Altså, det skal ikke være sådan noget creeper kommer og springe over i luften-agtigt noget. Det skal jo være hård cobblestone. Se, hvor meget han har fået fat i den kiste der. To jordblokke, det må jeg have tabt ned i. Masser af zombiehjerner. Der er dog ikke kommet noget... Faktisk er skuffet over, at der ikke er kommet noget... Hvad fanden er det til at sige? Noget jern eller noget ned nu. Men det kan godt være, fordi at de... De der zombier, de er lidt nogle kællinger. Jeg ved ikke helt, hvad der sker derinde. Vi skal også stå og load dem jo. Men vi skal også have lavet en bro herover til vores anden base, kan man vel godt kalde den efterhånden. Jeg kan også lave en seng herover, så er jeg sikker på, at... nu kommer de. Yes. Så lige lavet en seng, så vi i hvert fald har sådan en herover. Der er monsters nearby. Hvad fanden skal jeg så bruge en seng til, mand? Men jeg har fundet ud af, at monster kan ikke dræbe eller smadre en trapdoor, så hvis du laver en trapdoor i dit hus, så er du faktisk sådan nogenlunde sikker imod mobs, der kommer vælten ind i dine døre. Fordi det godt, at du laver nogle trædør, men trædør kræver også mere end sådan en her gør. Så du kan sådan set bare lave en trapdoor i dit hus i stedet for en dør. Den kræver mindre, og den er monstersikker, og det er jo fedt. Den skal så lige rykkes lidt. Så der er lige lille Gexifif til jer der. Vi kan bare have og smække den ind i. Sådan der. Og så kan vi... Ej, hvor er der mange zombier, mand. Det var da helt sindssygt. Det er altså smart, det der nede, det skider jeg på. Det er fandme smart. Det er et smart system, vi har her. Det eneste ærgerlige er bare, at jeg ikke kan stå herovre og rendere den hele tiden. Fordi så kunne jeg bare stå her, og så ville jeg få kartofler og gulerødder og alt muligt lækkert. Men vi er nødt til lige at tage noget af det her, og så smide noget jord og noget random shit ind i. Nogle planker og mere planker og lidt til vores hovedby. Det kunne være fedt at lave glas i gulvet, så man kunne se, hvor mange zombier, der sådan kørte igennem hernede. Men jeg har ikke rigtig noget sand. Se engang, hvor jeg kunne lave en her, og så se, hvor fanden... det er også det forkerte sted at grave. Det er jo herover zombierne, de kommer. Jeg skal nok ikke stå dernede, det vil nok være noget lort. Sådan, så laver vi lige en glasrude dernede, og en glasrude heroppe. Stå og kigge på alle de zombier, der kører igennem. Det er meget smart. Grunden til at sætte steps, det er fordi, så kan jeg se det ind nogenlunde, samtidig med, at der ikke kommer lys derind. Det er faktisk meget smart, der er et lille træ også. Dør du det, lille zombie? Ja, du kan ikke rigtig tage at trække vejret under vand, vel? Så kører det dernede i og runder i hopperen, og så tager hopperen. Den har også lige fået det cobblestone, lige har smadret. Det er jo meget praktisk, de der hopper. Jeg har faktisk ikke brugt dem før nu, så det er sgu da meget fedt. Så kan vi så ikke lige lukke det ind til, så vi ikke risikerer noget. Sådan der. Jeg kunne godt bruge noget mere sand, egentlig, så vi kunne lave sådan, så man kunne se, når vi kunne slå ihjel. Kan man ikke snart noget andet end en zombiekød? Der kunne godt snart komme noget, ja, noget sådan et eller andet jern eller gulerød eller et eller andet spændende. Kan man få noget kedelig crap? Men vi skal også have lavet en vej herover. Jeg tænkte på, lave en eller anden sindssyg sti op for de der træer, eller grave ud hele vejen ud igennem bjerget. Og så lave en lang kæmpe bro over til her, og så lave et eller andet fint herovre. Nu har jeg selve det her maskineri her, det kunne jeg måske godt pakke lidt bedre ind, så det bliver lidt pænere. Jeg synes altså, de der hopper, de er så smarte. Det er fandme nice. Jeg er også noget ved at løbe tør for mad. Lol, prøv at se vandet, det... Lol! Vandet, det skændte igennem melonen. Nå. Ja, ja. Men vi lader den køre lidt. Det kører nok ikke så meget, når jeg løber væk herfra, fordi så gør den ikke. Ding. Nu er jeg i hvert fald markeret det herovre, og det er en sådan nogenlunde sikker bunker, lige pt. Hvorfor er der egentlig et cobblestone derinde? Det behøver det ikke være. Lige her behøver det ikke være noget cobblestone.
kun ind til selve huset ind. Der skal jo ligge, der skal jo et eller andet pænt træ ud over det her, sådan så det ser naturligt ud jo. Nå, men den kan godt stå og køre lidt. Desværre så kører den ikke så meget, når jeg er væk herfra. Det er jo ikke noget, gør vi. Nå, men lad os komme hjem til basen. Og lad os prøve at huske, hvor det er henne, det her. Måske er det dumt at løbe, når det er nat. Kom lige i tanke om. Så der står to skeletter derovre. Og lige der også. Farvel, mister. Bish. Au, for helvede. Ej, du står for langt væk. Jeg gider ikke engang til at kæmpe mod dig. Derovre, der ligger Los Basos. Der står også en fed creeper op. Jeg tror, vi skulle lige vente. Det er ikke snart dag. Ej, der var sgu lang tid. Tør vi? Vi skal bare forbi, vi skal forbi de to skeletter der. Det er virkelig noget lort. Oh, hi zombie fuck. Hello, mister. Hello, you want some slapping? Yes. Hvorfor taber I aldrig noget jern? Altså, come on. Der bliver ikke andet for hende at begive sig herover af. Håb på det bedste. Måske se, nu lægger lidt. Åh, oh, godt. Åh, oh, oh, slap af, mand. Er min harddisk ved at fuld, eller hvad sker der lige? Kan vi komme op her nogle steder? Nej, åh, oh, det er en, du kan komme igennem her. Ej, creeper, jeg gider ikke nu. Jeg gider ikke nu. Jeg gider ikke være med dig. Jeg gider ikke være med dig. Jeg skal gå væk. This is where we live. Åh, oh, dejligt hus. Det er faktisk ikke så langt. Gå væk, creeper. Jeg gider virkelig ikke. Du skal ikke springe i min hoveddør. Jeg har kun én trapdoor. Pis mig i røven. Du skal ikke smadre den dør. Din psyko. For helvede, jeg skal lige sætte telefonen til opladning. Jamen, det går helt galt, det her, mand. Sådan. Bup, bup. Lad nu være med at smadre den dør, dit zombie-svin. Jeg sætter kræfter med trapdoors. Åh, den dejlige base, som jeg husker den. Kan jeg vide, om vi herfra bare skulle bore igennem, indtil vi nåede på den anden side? Eller hvad? Eller jo, vi bliver sgu nødt til at gøre det her. Lige herfra. Vi skal bare grave igennem, til vi når den anden side. Åh, fandme langt, tror jeg. Vi har jo prøvet en gang at bare lave en... bare hakke igennem her, så se hvor langt der er, indtil vi nåede til den anden side. Først skal vi lave en bro over til vores zombie farm. Så vi nemt kan komme derover og måske lave noget minecart spor eller et eller andet. Og så laver vi ligesom en anden base derover. Jeg skal også snart ned og mine lidt ned i bunden, fordi jeg skal snart have fat i noget mere jern og sådan noget. Men jeg tror sgu jeg venter til, at jeg kan lave sådan en rigtig mine. Jeg tror sgu jeg venter lidt. Vi skal først lige have gang i alt det her byggeri. Jeg har jo masser af træ, så jeg vil godt, måske godt lave noget af den her bro her. Jeg skal gå over til the other side. Så godt nok, der er langt igennem det her skide bjerg. Det her, det bliver eddermame langt at lave, mand. Fuck. Okay, nu kommer der jord. Har du der luft? Nej, der er ikke noget luft. Der er bare luft. Ikke vi snart kommer ud? Det håber jeg sgu da. Der er noget kul der. Det vil jeg ikke bruge lige nu. Jeg skal fandme noget jern, hvis det endelig skal være noget. Ja, og eventuelt noget luft. Kom nu, mand. Snart kommer ud herfra. Det her, det bliver edderpærk med en lang vej at lave, hvis jeg skal lave træ og alt muligt her, mand. For helvede, det kommer til at tage 100.000 år. Der kom vi igennem. Det er derovre, det ligger. Og kæft, hvor er det en pæn udsigt her. Men for helvede, det er så langt. Det gider jeg fandme ikke grave igennem. Det nægter jeg sgu. Så fjerner vi alt det her, så kan der spawn monster herinde, kan der.
det gider vi ikke, det er for langt. Det gider jeg simpelthen ikke skulle grave igennem. Så er det næsten nemmere bare at grave op til toppen af bjerget, så laver vi et eller andet derop. Vi skal jo alligevel op her på et tidspunkt. Det kunne være, vi skulle til at gøre det nu. Kom lidt op ad i højden, så vi kommer op der, hvor vi skal være. Så en gang, der er nogle flere spande, vi fik over. Åh, jeg glemte en spand, der var pis mig i øjet. Nu er jeg kronisk skuffet. Det er jeg kraftedeme med, jeg er kronisk skuffet nu. Og jeg er bare kronisk skuffet, altså. Jeg kan simpelthen ikke lade være med at være skuffet mere. Nu er jeg bare skuffet over det hele. Pisse skuffet. Se, lige nu der ville jeg ønske, at jeg havde World Anchors, for så kunne jeg sætte den monster spawn derovre, der ville bare stå og spawne zombie, og så ville de dø, og så ville bare spawne endnu flere. Det kunne være rigtig nice. Okay, en af dem, det er måske ikke så meget. Yes, så lad os få lavet den her forbandede trappe videre deroppe af. Der og der. Så skal der sidde et trin lige der og et trin. Og så skal vi sådan set bare til at fortsætte deroppe af. Vi skal have den her, den skal med op i hvert fald. Og det skal den her også. Og den her skal også med op af. Og det her, det skal graves væk. Så har vi også nogle nye bygge, nogle nye stilaser, som vi kan sætte op. Ej, hvor er der pænt udsigt. Jeg kan godt lide det der nye fuck, der er fuck togen der, det er nice. Det kræver også lidt at køre med så meget tog på, som jeg har, men det ser fedt ud. Plus at det bugger ikke, når man kigger ud til siden, det plejer det at gøre. Jeg ved ikke, om det er noget, de har addet i Minecraft, og det er, at togen er mere fucky. Noget mere fuck. Vi skal sådan set bare deroppe af. Vi skal have lavet trappe der, vi skal have lavet trappe der. Smuffibuff. Sådan, så kan vi nemlig tage trappen, når vi skal sådan op af og bygge længere op, og vi skal i hvert fald stå en der på, og der skal også være en, og der, og der, og der, og der, og der, og der, og før, åh, fuck, man, nu er lige før jeg hoppede ned i helvede, mand. Der skal der være en, og der skal der være en, og så skal vi lige bare sætte. Det kan jeg lige nøjagtigt ikke nå, det var da virkelig træls. Så løber vi sgu allerede tør for det. Nå, så må vi nok hellere lave noget mere, end vi... Hvad fanden er det? Nå, det er en til den anden afdeling. Måske vi skulle tage og dække det til, så det ser lidt mere legit ud, så det ikke ser så fucked. Vi skal i hvert fald have lavet nogle flere stone bricks. Det skal vi have. Det skal vi sgu have. Vi har flere, der har vi ikke flere. I hvert fald masser af stairs. Vi har masser af træ også, vi skal tage det der med os. Og vi har noget sten og stone brick, yes. Okay, det har vi stadig en del af, det skal nok gå. Vi har også 64 glas. Men glas, det putter vi først i senere, det gider jeg ikke putte i nu. Så putter vi pickaxen derover, den der, træ der, sten, træ, apps, sådan. Go. Kæft, det begynder at tage form, det her tårn, hva'? Det er træ, så skal den ikke være højere der. Åh, så lige klør med hovedet. Åh, det klør man. Fuck. Men hvis den her, den skal gå op der, så skal der jo sådan set også sidde noget her. Jo, så skal der begynde at gå en op her også. Det bliver der sgu da nødt til, ellers så bliver der sgu da noget grimt lort at se på.
Ligesom herude, der skal også begynde at gå en op her. To, tre, den der, der og... Ah! Pis mig i øjet. 10 gange, og kald mig Johnny. Eller Faxshit, eller et eller andet. Der, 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 og så skal der også begynde at gå nogen op her. Sådan, og så skal vi over på den der, hvis vi kan det. Vi kan ikke spurgte den skidt, for jeg har ikke mere mad. Det er også irriterende, mand. Jeg skulle til at æde noget mad. Sådan. Okay, vi skal faktisk ikke så langt op mere, altså når vi først kommer 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jeg skal også huske lige at få lavet ydersiden med her også. Der og det her også. Åh, oh, yes, det bliver så pænt. Og så ved jeg ikke, hvad fanden jeg vil gøre ved det, men det... Åh, oh, det var forkert det der. Det skal ikke være. 2, 3 og en sten. Og så skal vi lave dem her også. Åh, oh, det bare hopper bare rundt på yderkanten af et snart rimeligt højt tårn. Som ser pisse legit ud. Åh, oh, okay, jeg har et halvt hjerte tilbage. Jeg vil ikke dø, ikke dø, ikke dø. Jeg skal lige så stille ned her og så ned ad trappen. Uden at falde ned ad spassertrappen. Ja. Jeg skal snart lave en farm. Det var rigtigt, vi kom på den skide farm. Jeg ved fandme ikke, hvordan fanden vi lige skal få smækket den farm der sammen. Åh, oh, melon, mand. Åh, oh, jeg er så sulten. For helvede. For helvede. Melon, det mætter bare ikke en skid. Mætter halvt, gør det ikke? Nej, det mætter helt. Et ben mætter det. Så begynder vi at få noget liv igen. Og melonerne, de går bare helt amok. Åh, oh, ja, yes, så er vi også begyndt at få lidt liv igen. Det er sgu da meget lækkert. Har vi stadig... Åh, oh, vi har masser, stadig masser af materialer til at bygge det her færdigt. Skal vi se, om vi kan fortsætte trappen lidt. Så er der en der, så kan vi køre en derop. Og så sætter vi en der og kører den videre. Har vi overhovedet en ny... hvad fanden var det, der gik i stykker? Sådan en skovl, der gik i stykker. Vi kan bare bruge hænderne, det er ikke så svært at grave. Det tager ikke så lang tid. Sådan der. Det er jo vigtigt at få trappen med op, ikke? Det er der, vi skal gå af, når vi skal til at bygge det færdige tårn en gang. Vi skal også have puttet, vi skal finde et eller andet frækt, vi kan putte på ydersiden af det her. Jeg ved ikke, om vi skal bruge nether bricks eller et eller andet virkelig dirty at putte ude på tårnet for at give det sådan lidt charme eller et eller andet, sådan så det får lidt kontrast, fordi nu der er det meget lyst det hele. Og det er ikke altid så pænt, når alting bare er helt lyst. Det kan godt komme til at se lidt kedeligt ud. Men hvis nu giver det en eller anden rød kontrast, så bliver det, tror jeg, det bliver rigtig, rigtig frækt at se på. Det tror jeg. Det er helt sikkert. En der, og en der, og en der. Så er vi faktisk op i den rigtige højde nu. Ej, det bliver godt, mand. For helvede. 1, 2, 3. Og skal vi have noget stone brick.
langt ned, mand. Hossein! Åh, for helvede. Der, og vi skal have en sten der. Og så skal vi have den her op også. 1, 2, 3. Høj. Jeg ved ikke helt, om I kan lide den her byggestil, men altså det må I sgu... Altså jeg er ikke verdensmester i at bygge pænt, men jeg synes selv, at det ser meget pænt ud. Jeg kan godt lide, når ting er så snorlige, så det er til at brække sig over, og det er det her. Der er ikke rigtig noget, der sådan... Udover kisterummet, så er der ikke rigtig noget, der sådan afviger i størrelse. Jeg kan godt lide at bygge i sådan fuldstændig... I hvert fald lige den her lidt splitter, kan jeg godt lide at bygge fuldstændig sådan snorlige, meget cube-agtigt. Det er jo også Minecraft, ikke? Hello, motherfucker! You want to taste this? You want to taste this shit? Hiding? Where you hiding, bitch? Where you hiding? Den har indset, at den ikke kan komme herud alligevel. Nå, men vi skal også have noget lys ind i det her tårn her. Åh, der er ikke nogen trappe. Er det nede i bunden, der er egentlig på vejen? Jeg gider ikke have gæster. Vi skal også lave noget glas i det her hus. Den her del af tårnet her. Se, herude er også jeps, og der er også træ. Eller der begynder at komme sten op der, det er godt. Så har vi nemlig en måde, hvor vi kan komme op til vores farm på. Uden at skulle leve de der åndssvage grotter der. Det er også noget værre lort at skulle. De der grotter, det er fyldt med monstre og pis og lort. Ikke at trappen ikke bliver det, fordi det går lige op til det helvede deroppe, hvor der allerede render en zombie rundt og venter på, at jeg får bygget langt nok op, til den kan komme herover. Lad mig i svin. Nå, det var noget lort, du. Når du fandt en vej herind, ja, det var da heldigt for dig, var det lille svin. Skal vi lige have den her flæk også? Hov, for helvede, ej, se ikke noget. For helvede. Og så skal vi sådan set ikke højere op, så skal jeg bare have den kørt herover til, eller et eller andet spændende, sådan så jeg har en adgang. Direkte til min træfarm, eller et eller andet sted. Jeg kan også køre den her vej, så jeg ligesom havde en mulighed for at komme derover. 1, 2, 3. Vi skal også selvfølgelig lige op her også. Med det resterende. Bare lige så vi har et tag. Og så skal jeg bruge netherbrick til et eller andet. Jeg vil gerne have den der røde farve med ind i mit byggeri på en eller anden måde. Fordi den er rigtig pæn. 2, 3. Skrub af. 1, 2. Den der zombie, den står bare og venter på, at jeg falder ned eller andet. Hov, for helvede, det er også gået 23 minutter nu. Så er man til at smutte. Tak fordi I gad at kigge med. Mit navn det er Gexy Boeing, lad lige noget awesome parkour der. Tak fordi I gør at kigge med. Vi ses i næste afsnit. Farvel.